Hvor er vi henne? Mm. Hvad ser du? Er de søde? De kysser dig. Hov! Hold så op! Sur frøken Madsen, siger den. Har du billeder af det? Det er en video. Ved den i din handske? Prøv at se en stor hund. Vil den også lige være med? Siger den det? I'm dead but I'm living. A better part I've been given. Still kicked out of heaven. I'm into nothing new. Hvad skal vi i dag, Althea? Måske. Skal vi måske ud og cykle? Og hvor koldt er der her til morgen? Koldt. Kan vi se, om vi kan se det her? Sådan omkring de minus 5-26. Det er ikke så galt. There's nothing left to sacrifice. In hell I'm shooting paradise. Hold lidt mærke til den lille pige. I'm ready, Det so kommer kørende I
her efter sin far her midt på den søen. Og sover. Don't call paramedics. I'm into nothing new. I'll be gone in a minute. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men vi er måske kommet ud på en lidt udfordrende rute. Det er altså helt oprigtigt mountainbike-spor. Ligesom hvis du er i Rumalbakker. Eller være på sne. Og så har jeg en pult, der stikker 3-4 meter bagud, så jeg skal tage sådan en ordentlig herresving. Det er meget udfordrende. Men altså, igen, vi kan ikke klage over naturen. Den er fandme flot. Hun er lige vågnet fra lur. Hvor fat det, hun kan sove. I'm ready, so I'll close my eyes. This is my paradise. Appelsin. Hej. Appelsin. Det er far. Kan du se far? Ja. Kan du filme mor? Hej. Ej, jeg tabte lige min ørering. Sådan. Hej. Ej. Åh, det er tæt på. Kan du se, mor? Hvad er far ved at lave? Har du fortalt, hvad far er ved at lave? Far, så sig, hvad han er ved at lave. Kan du filme? Se. Kan du filme, hvad vi laver? Nej. Bare tryk på skærmen. Ja, tryk på skærmen. Der. Tryk på skærmen. Der. Nej. Ja. Ja. Kan du filme, hvad vi laver? Hvad er det? Pengekager. Det er pandekager. Skal vi slukke igen? Ikke. Og tryk på den der, så slukker den igen. I see you falling for the calling, I see you fading into delusion, execution and confusion. Play the game from the outside, guess I knew it on the inside. All for nothing, good for something, but the outcome is the same. Everything we started, burning up in flames, and the day we parted, then I learned to deal with pain. Got my eyes wide open. In the end, it's all the same. In the end, it's all the same. Rivers gonna run. Althea? Ja. Love is gonna drown. Hvorfor sidder vi her i liften? Er det fordi du er en tøsepige? Ja. Du tør ikke engang bare stå på skiene, så bliver du fuldstændig panisk. Det er lidt øve, hva'? Skal vi ikke aftale, at næste år, så vil du gerne stå på ski? Skal vi aftale det? Okay, det er godt. Now it's all out in the open, was it worth it? Hell is broken out of me and I'm addicted to the lies. Sidder lige i liften.
på vej op til... Jeg tænker, det bliver sidste tur i dag. Der er minus 20 udenfor. Og jeg ved ikke, man kan se det, men når man kører ned, så brillerne, de iser til. Så det gør det lidt svært at se. Skal vi vise, hvad der er lige bagved? Det er bare et styr. Så kunne have været gratis, så. Det er også godt, at vi får en lur. Der ligger noget. Og det med at komme bagud. Ja. Jeg tror så lidt mere distance op. Se, nu kommer vi på her, og så kan man bare se solen komme igennem der. Det er perfekt. Det er faktisk også blevet overskyldt. Ja. Ej, den laver lort. So close, so far, I'm lost in time. Ready to follow a sign. If there was only a sign, the last goodbye burns in my mind. Why did I leave you behind? Guess it was too high to climb. Give me a reason. Why would you want me to live and die? Living a lie. You are the answer. Hvad er det? Kørekort. Det er dit kørekort. Dit første kørekort. Dit rensdyrkørekort. Det er fordi, du kan finde ud af at køre rensdyr nu. Og det er gyldigt i... Hvor lang tid er det gyldigt? Hvor lang tid er det gyldigt? 3 år. 3 år er det gyldigt. Hmm? Og putter. Under nordlyset. It's so hard to be the one. It's something I couldn't do. Guess I was under the gun. Give me a Står den på cirka minus 35. Would you want me to live and die? Living a lie. You are the answer. All that I needed to justify my life. It's only right that I should go and find
lost in time, ready to follow a sign. If there was only a sign. Hvordan den der sang den går. Hun er min Volvo B18 210, 2 sidespejle, og så med teaktræ om bag i. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18. Jeg elsker dig.